dun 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 dun. Woo. Morfar kaster op på restaurantgulvet. Han har kæmpet mod opstød hele aften og tvinger sig til at synke. Mormor bliver bare siddende. Det har været meget hårdt for hende, at morfar har det dårligt. Og hvad er det her egentlig for et sted, hvor man ikke engang kan få snaps? Hun har da i hvert fald aldrig hørt om et sted, hvor man ikke kunne få snaps. Jeg ligger på alle fire på gulvet. Og prøver at tørre brækken op med hvad jeg kan finde af servietter og papir. Inden tjeneren kommer tilbage. Morfar er flår og lader som ingenting. Mormors stemme kører hele tiden i baggrunden. Snaps! For galt! Kan man kalde sig en restaurant og ikke have snaps, hvis vi vidste, hvor hårdt det har været for hende? For hun er jo heller ikke rask, men må prøve at være stærk. Hvorfor har de ikke snaps? Snaps har alle jo. Hvad er det her for et sted? Hvis vi virkelig vidste, hvor hårdt det har været for hende. Mormors stemme kører i det uendelige. Og jeg ligger stadig på alle fire i brækket. Brækket.
brækken. Mor forlader som ingenting og smiler. Så giv dog kvinden en snaps for fanden! Ha ha ha!